der er flere ting i det, fordi det, vi taler meget om, det er faktisk noget, der peger på min personlighed og hvem jeg er. Men for at kunne lave det her projekt, der var det meget vigtigt, at hvis projektet skulle have en eksistensberettigelse, så indså jeg, at jeg blev nødt til at følge Isaïs råd. Altså, Isaïe, han siger, pour vraiment devenir un grand artiste, il faut s'oublier. Altså for at blive en stor kunstner, så må man først glemme sig selv. Og det er det samme med de her værker. Det er værker, der er utrolig vigtige for enhver violinist, selvfølgelig både i udviklingen, for man teknisk kan, men der er så meget på den front, at man ofte glemmer, hvad der egentlig er bagved. Og jeg forsøgte med det her netop at glemme mig selv, og prøve at finde ud af, ikke kun hvad Isaïe ønskede med de her værker, men hvad er værkerne i sig selv, uden Isaïes egne tanker også. Hvad er der kun tilbage, når noderne taler for sig selv? Og det er meget interessante værker, fordi de er alle sammen stærkt inspireret af til hvem de er dedikeret. Okay. Så Isaïe skrev de her 6 solosonater med en fast idé om, at de skulle ende med en særlig dedikation. Historien omkring det til en samtidig kunstner, en kollega, og alle faktisk 6 kunstnere, som de er dedikeret til, er meget forskellige. Også aldersmæssigt. Der er nogen, som næsten er samtidig med Isaïe, og der er nogen, som er morgendagens stjerner på det her tidspunkt. Blandt andet den sidste sonate, som vi kommer til at tale mere om måske på lige om lidt, det er en ung spansk superstjerne på det tidspunkt, der hed Manuel Quiroga, som Isaïe fik lov til at høre, blandt andet også fordi hans elev Manuel Krigboom havde en skole for violinister i Barcelona. Og den vej så var der jo en fin forbindelse mellem, hvad der skete i Spanien, hvor at Manuel han kom fra. Og der er navnligt en sonate i den, altså grunden til, at den 6. er så særlig at påpege, det er fordi lige omkring den sonate, der er det noteret fra Antoine Isaïe, Isaïes søn, at specifikt med den sonate, der ønskede Isaïe virkelig og helt specifikt lave et værk, som uden tvivl kun kunne være til den, der modtog den, til Manuel Quiroga. Den er utrolig spansk, og der er de her habanera-rytmer, og den er meget, altså den har virkelig den her varmblodige flamboyance, hvor der er nogle af de andre sonater, som både har en anden plads i, hvad Isaïe også vil, og det var at give homage til de 6 store værker for violin uden akkompagnement, skrev Johann Sebastian Bach. Og hele projektet, som Isaïe han skabte, det var på baggrund af en optræden, som Szigeti, den unge violinist, på det tidspunkt, han er jo et navn, som vi alle violinister kender i dag, som værende en af de store grand old masters, men på det her tidspunkt var også en af the new up and coming, så at sige. Og han havde en koncert, hvor han blandt andet spillede den første solosonate af Johann Sebastian Bach i G-mol. Og specifikt efter den koncert, så fik Isaïe den her inspiration, om han ville lave 6 værker lige Bach, altså for violin uden akkompagnement, men de skulle altså dedikeres til 6 venner eller kollegaer.